Så kom i gang, mand! Hej. Ja. Det var det, du gør dig klar. Prikke! Så skal det være, Brian! Det er kraft. Han vil så gerne. Ja, med tuberne er helt bra. Det er svineri. Så må du lige slatte det brøndbysfælder ned. Og din tur til at løbe. Hvem skal spille mod? Hvad laver han? Ja, det skal nok. Efter her, eller hvad? Jeg skal nok tage den, hvis det er. Han er ikke... Når Brian har lavet sådan en tackling, bare langt træk, så det er forbi ham. Hvad? Skal I ikke vire, eller hvad? Det var heldigvis, han lige fået lukket igennem det der. Jeg burde være... Skal det sgu for det, du gav mig det? Ja, det var jeg sikker på, når han skulle nok ryge ind. Dagen han var opgiven, så kom jeg løs siden af det. Så tager man, så skal vi se det. Jeg kom glidende. Jeg burde være kameramand til SAS-liga-kampen. Hold kæft, hvor er det godt. godt. Du var bare til kamera, eller tage billeder af det, der ligger under. Ja, men jeg skal bare tage nogle billeder. Du står deroppe, eller bare tage nogle. Kan du lægge film ind på hjemmesiden? Ja, det er det. Jamen, det er godt nok. Fordi jeg lige været tænkt at lave en film her. Men det er så synes du gemmer dig? Jeg se, hvor langt han ligger ned. Det er en kedelig kamp, det der her. Hvorfor må de ikke ligge så langt ned? Men de må ikke fylde for meget film. Nej. Træd på den, træd på den. Det var kun for at skubbe om, ikke? Ja, god morgen. Han gør det godt.